er den ikke bare smuk? Jeg har fået en vikle. Det er mange, mange år siden det sidste er sket, eftersom mit yngste barn er 5 år. Det er en Bailey Baby. Det er en, ja, det står på siden. Det er en Kristen. Og det er faktisk sådan en demovikle. Fordi, farven er ikke helt god på kameraet her, men det er simpelthen sådan en rigtig fed rød lilla. Så er der den ene ende. Den er grøn. Den anden ende herovre, den starter inde på midten sammen med den lilla. Og så bliver den ellers sådan, hvad skal vi sige, kongeblå. Og så slutter den over i en lyseblå. Det er simpelthen smadret smart, fordi når man skal demo en strækvikle, så er det rigtig, rigtig nemt for dem, der skal have dem demoet, at se, hvad det er, der går rundt og bliver højre, strop og venstre strop og så videre hele vejen rundt. Udover den her rigtig, rigtig fine vikle, som ikke udenbart kommer til salg, medmindre der er interesse for det, så har jeg fået nogle Anna hjem, jeg har fået nogle Sterling hjem, jeg har fået nogle Alicia hjem. Alt i alt lidt af hvert. Og så har jeg fået dem herover. Nu skal I se. Det her, det er ikke en Stella. Men det er et Stella tørklæde. Sådan en firkantet, sådan en firkantet stykke af Stella stoffet. Og det er bare sådan helt regulært firkantet. Jeg kan ikke folde den ud nu. Nå, her kan I se, den er lige så lang på den anden led. Sådan 70 cm eller sådan noget, vil jeg gætte på. Og det er, beregnet til for eksempel, og der er sådan en eller anden japansk metode, hvor man pakker madpakker og alt muligt andet i sådan en bylt, og det er det, som de her tørklæder er beregnet til. Jeg har i første omgang lige købt et par Stella hjem, og så har jeg et par af den vikle også, der hedder Anna. Og i første omgang, så er det egentlig rent egoistisk, fordi jeg gad godt lige se, hvad det var for noget, og prøve, hvad det var for noget. Men ellers så tænker jeg lidt, at nogle af dem kunne måske på et tidspunkt ryge på en giveaway, og ellers, hvis der er interesse for det, så kunne de jo også godt komme til salg. Men alle de her Rhapsodyer, og i det hele taget Danmarks eneste forhandler af Rhapsody, der er du nødt til at ind forbi titel.dk. Hej hej.